Hej, 3. V. Undskyld. Ja, nu kørte jeg mig en del under min forberedelse til de næste eksamener, så jeg har lavet en lille beregning her. Øhm, Hvis man beskriver øh, den her situation, vi mangler 3 timer, og vi skal jo spare den, så er spørgsmålet jo om, hvad der er smartest. Og selvfølgelig det er meget generelt, men det kan måske klare nogle tanker op. Til at starte med, der skal vi jo kigge på, jamen, som jeg har forstået, så må man køre 30 km i timen i byerne, og man må køre 60 km i timen på landet, eller når man kører uden for byerne. Og hvis man kigger herop, så kan vi altså isolere tiden, som det er jo det, vi gerne vil finde. Vi vil gerne finde, at det tager måske hvor lang tid vi skal bruge på at køre og stoppe og sådan noget med 3 timer, så vi kan spare det. Så jeg starter med at starte her med byen, og vi kan starte med at finde tiden, det er at sige afstanden over hastighed. 2 kilometer har jeg sagt for, at det er måske gennemsnitshastigheden i byen, men det kan vi ændre, hvis der er nogen, der gider beregne det efter planen. Det bliver selvfølgelig meget ændret, hvis vi sætter folk sammen og sådan noget, men det giver et godt billede af det. Og det viser sig så, at 2 divideret med 30, det giver så 1/5. Og hvis man regner det om til minutter, jamen det giver omkring 4 minutter. Og igen, hvis man gør det samme med de 18 minutter, da vi gerne vil regne i timer, det er lidt nemmere, når vi også bare skal finde 3 timer. Og det er 3/10 af en time, hvilket også giver meget mening. Det giver meget god mening. Godt. Så kan man altså, hvis man siger, vores afstand er 2 km, og vi kan finde vores hastighed herop, jamen så kan vi altså sige det her, som vi har hernede, som det er for byen. Så vi kan skrive byen hernede. Og der kan vi sige, at hvis vi har en afstand mellem 2 km mellem hver stop, og så det er vores tiden for selve kørslen, og det er tiden for selve stoppet. Og så hernede x, det er per stop, som det hele jo skal ganges med. Den ligning laver vi, og vi løser den, og vi siger 3 timer, og vi får altså lidt over 8, så vi skal altså bruge 9 stop for at spare 60 timer, hvis vi er i byen. Det samme kan vi så gøre for, når vi er på landet, og der, som jeg husker det, der er vist 60 km i timen, og jeg tænker, at nogen bor tættere og sådan noget, og nogen bor også for langt, så jeg tænkte, at gennemsnitsafstanden kunne godt være 7 km. Og den ligning har jeg så lavet hernede, og igen løst den, og det giver altså 7,2, så vi skal bruge 8 stop. Men det er jo klart, at hvis vi nu sætter den her op, så bliver det stille og roligt større, og det er for eksempel Langeland, eller Fåborg, eller måske helt ude mig, så kan vi altså få det rigtig, rigtig langt ned. Som også kan ses, altså vi er allerede gået fra 8 stykker ned til 5. Så for at vi kan ligesom være hos flest mennesker, giver det altså bedre mening, hvis vi kan være uden for byen. Så jeg ved godt, at den her beregning er meget generelt. Vi ved heller ikke trafikken. Det er klart, at vi kan måske ikke køre konstant 30 km i timen i byen, altså, og det kan vi også ændre. Altså hvis vi siger, jamen vi har måske en gennemsnitshastighed på 15, jamen så bringer det også det tal ned. Hvor på landet, der kan vi næsten altid sige, at jamen, der er måske lidt større chance for, at vi kan holde den hastighed, da alle andre kører hurtigere. Men jeg håber, at det giver lidt klarsyn over, hvorfor dem der bor på landet og lidt længere ud, egentlig burde være dem, i hvert fald i min mening, som burde indordne sig. Det er jo klart, at vi kan godt mixe det lidt op jo. Men hvis man skal vælge en side, så vil jeg i hvert fald synes, at landet det er dem, der skal bevæge sig sammen. Så tak.